Hvordan er du kommet ind? Døren var åben. Satans, der smækker af det ordentligt. Er det dig? Ja, det er mig. Velkommen til Mars. Undskyld. Jeg har fandme mit. Kaffemaskinen er slået. Vil du få en radio? Nej. Har du en radio? Nej. Få fat på en radio. Nå, tager lige runden. De har så det, hvad det handler om. Nej, ikke rigtigt. Ja, der er stadig folk i huset. Men om natten er det Mars. Hvad har du hørt? Hvad mener du? Fortæl de der historien. Nej. Nå, hvad sagde du sammen med mig? Ikke noget. Er du sikker? Hvad skulle De fortalte jo, hvorfor jeg holdt op. Nej. Ja, de var slet ikke inde på noget af det. Må vi forstå et øjeblik? Nøglen i boksen. Drej en tand. Yes.